Befolkningsmæssig udvikling. Den befolkningsmæssige udvikling hører under fjernmiljø, fordi det er den enkelte virksomhed ikke kan påvirke det. Så de bliver nødt til at tilpasse sig efter demografi. Det drejer sig om blandt andet befolkningens størrelse og aldersmæssig sammensætning. De mest demografiske forhold er køn, alder og uddannelse, om man er gift eller enlig, familiestørrelsen, erhverv, boligforhold og indkomst. Det kan give nogle konsekvenser for virksomhederne, og hvis man bruger SWOT-analysen til at finde ud af, om hvad for nogle muligheder og trusler virksomheden har. I kommende år vil antallet af børn og unge stige kraftigt, og det vil betyde bedre salgsmuligheder for f.eks. bleer, babymad, legetøj og mobiler og scooter osv. Etniske grupper det udgør en stor del af den danske befolkning, nærmere 9%. Det medfører også ændringer i forbrugsvanerne. De har måske deres egen ønske til fødevarer, tøj og møbler. Om 5-10 år vil antallet af ældre 65-79 år vokse, og antallet af unge vil falde. For detailhandlen vil det betyde, at der måske vil blive solgt mindre elektronik, da der bliver færre unge. Økonomisk udvikling hører under fjernmiljø, fordi at økonomien ikke er noget, vi altid selv kan styre, men noget, som følger med samfundsmæssige faktorer. Når der tales om økonomi, ved forbrugerne, at der snakker om udviklingen i deres indkomst. Når indkomsten stiger, stiger forbruget også. Forbrugerne har en forventning med hensyn til udviklingen i de næste par års indkomst, som har stor betydning for forbruget. Når vi snakker om forventninger til højere indkomst, ses det især ved større forbrugsgoder, f.eks. bolig, bil eller rejser. Konjunktursvingninger betyder op- og nedtur i forbrug. Ved økonomisk vækst, optimisme, investeringslyst og tøj osv. kaldes det højkonjunktur. Ved lav indkomstvækst, pessimisme og tilbageholdenhed osv. kaldes det lavkonjunktur. Hvis reallønnen stiger forbruget, og omvendt, hvis reallønnen falder forbruget. Derfor betyder den økonomiske udvikling også meget for detailhandlen og andre virksomheder. For hvis økonomien er dårlig, så mister de kunder og sælger mindre, men hvis den er god, får de flere kunder og sælger mere. I 2008 til 2012 havde vi en såkaldt finanskrise, som førte til hussalg, arbejdsløshed og tvangsauktioner. Forbrugerne købte meget mindre, prisen på olie steg, som så førte til, at fødevarepriserne også steg. Om 5-10 år er økonomien i Danmark god, mindre arbejdsløshed, vi har højkonjunktur, som vi vil mene, at folk de gerne vil bruge penge og har investeringslister. Teknologisk udvikling. Den teknologiske udvikling har været med til at skabe behov for nye produkter og udvikling fortsætter inden for elektronik og som bioteknologi. Internettet fandtes stort set ikke i Danmark i 1990, men der var 1% af husstandene, der havde fået internetadgang. Hvis man ser på mange af de nye produkter, som danskerne er ved at begynde at bruge inden for de seneste 15-20 år, så vil man tale om de store teknologiske ændringer. Hvis man tænker på produkter som GPS, DVD, MP3 og digitalkamera. For 10 år siden brugte vi slet ikke 3G, mobiltelefon, Skype, Facebook og Blu-ray. I dag er de her ting, som man kan bruge, og som også har udviklet rigtig meget. Udviklingen gennem de seneste 5-10 år har vist meget tydeligt, at alle virksomhedernes omverden er i konstant forandring. Det varede 3 år før 50 millioner husstande i verden, som havde et radioapparat. Det tog 13 år før et tilsvarende antal havde tv, men det tog kun 4 år at nå op på 50 millioner internetbrugere. Udvikling af et produkt giver ofte nogle helt nye salgsmuligheder på andre områder. Man tænker for bare
10 år siden fandtes der ikke som internet, hvor der var nye produkter som demonstrering, opkobling, hjemmesider og portaler. 5-10 år tror vi, at der stadig er teknologi, og det vil komme til at foregå på nettet stadigvæk. Og det kan sikkert ændre sig på en helt anden måde med teknologi, så vi regner med, at der er stadig teknologi, og de fleste kommer til at bruge og lære at bruge computer og internet senere hen. Kulturel udvikling. Kultur er også et vigtigt område, som indgår i virksomhedens kernemiljø. Kultur forstås en persons livmønster, der blandt andet kommer til udtryk i aktiviteter, interesser, omgangsformer og holdninger. Disse forhold giver tilsammen livsstil. En livsstil indeholder forskellige bevidste og ubevidste måder at handle og reagere på. Bestemte adfærdsmønstre, som tilsammen giver en bestemt livsstil. Nogle af folks kulturelle værdier er forholdsvis stabile, og det giver en indstilling til familie, arbejde og retfærdighed. Eksempler på typisk kultur kan være fodboldlandskamp i parken, juleaften, sommerhus og en tur i byen med vennerne. Livsbetinget forbrug. Danskere bliver mere individuelle og vil gerne signalere egne holdninger og værdier. Det kan fx være, hvis ens familie eller venner tager på ferie, og de synes, det er et godt sted, så anbefaler de til deres venner og familie. Og de fortæller det godt. Følelsesmæssige forbrugere. I fremtiden vil forbrugerne ikke længere bare stille krav til, hvor produkterne virker, men de skal også passe til køberens følelser, værdier og personlighed. Derfor er det vigtigt, at forbrugerne føler, at varen appellerer til deres følelser og personlighed. Den politiske forbruger. Flere og flere danskere bliver politiske forbrugere. Det kan være, at en har holdning til det, man køber, og at det skal være økologisk mad. I Danmark er det måske helt op til 30% af forbrugerne, som kan betegnes som politisk forbruger. Varen må heller ikke være produceret i et land, der styrer sig under brutal diktatur. Det er meget, der tyder på, at danskerne er blevet mere sundhedsbevidste. Det viser, at danskerne har taget ernærings- og sundhedsbudskaberne alvorligt. Det er især kvinder i alderen 25-50 år, der har flyttet sig, og der er også andre, som har forstået budskabet. Miljøbevidsthed. Flere og flere danskere ønsker at være med til at forbedre miljøet. Muligheder. Hver gang der sker ændringer i danskernes kultur, vil det næsten altid give nogle muligheder. Modesvindinger. Moden har meget at sige for stort set alle virksomheder. Ved mod forstås ændringer i forbrugernes opfattelse af, hvad der er lige nu er god smag. Sæsonsvindinger. Det er udsving i salg på forskellige tidspunkter hver dag. Ved sæsonen forstår et salgsmæssigt højdepunkt, der gentages regelmæssigt, der altså i visse perioder taler om et betydeligt større salg end i andre perioder. Klimatiske forhold. Sæson er med baggrund i klimatisk forbindelse med de 4 årstider. Altså det kan være for eksempel, at man skal købe ski tilbehør, så det er i vintersæsonen end om sommeren. Hvis det er sommer, så sælges der flere jordbær og frugter end om vinteren. Religiøse sæsoner, som skyldes med religiøse forhold, er i forbindelse med for eksempel jul, påske og pinse, morsdag, farsdag, valentinsdag osv. Administrative forhold, det er hvis man anledning til nogle sæsoner, hvis man for eksempel fik løn til månedslønnet omkring i de første måneder, og børnetjekken som udbetales hver det 20. måned i første i hvert kvartal.